politologisk bogformidling. Det eneste sted jeg vil have eftersidning. Den fedeste forening på IFSK. Saxos priser, dem kan vi slå. Kan få 0, 2, 4, 7 og 10. Men vi har kaffe kl. 12, så kig du forbi. Det demokratiske system er det vi kan lide. Vi laver gerne kaffe, ja det er ikke et problem. For jeg ved godt I får for lidt. Fra 12 til 1, så har PB's rap lyder ligesom Kid. Vi elsker alle bøger tyk og tynd. Når tracket kommer på, begynder Stats at synge. Køber kun, køber bøger i PB.